Uhr. Hej, hej. Det sidder lige den her. Det går mere på. You guys have a bag? No, we have no bag. No? Nothing? No. All right. Nice.
filme. Er du ved at være der? Det er en god musik, jeg tror, du skal høre. Så mange er der ikke. Det er de der gamle mål. Der er flere, end du kan tænke til på hænderne. Så der er flere, end du kan tænke på hænderne. Det er jo det. Hvor bor du i nærheden? Jeg bor oppe ved Sønderhavn. Okay. Har du altid boet her? Ej, de sidste 10 år er det jo næsten altid. Og det er næsten altid. Du er ikke på noget. Jeg har boet her i mange år. Hvad er det så? Det var mig.